Hej og velkommen til Lifehacks med Mads. Det var meningen, at jeg skulle lave en rigtig god video den her uge, men det kunne jeg åbenbart ikke. Så derfor kommer der ikke rigtig til at ske noget i den her video. Jeg regner selvfølgelig med, at jeg kan lave en bedre video i næste uge, men det bliver ikke lige den her uge, så der kommer ikke rigtig til at ske noget, så ja. Tak fordi I gad at se med. Vi ses igen i næste video. Husk at like og subscribe. Hej hej.